spiralen. Og den er sådan, ja, det er den her. Og den er formet som sådan et T, men den kan også godt have andre udformninger. Og den anbringes i livmoderen af en læge, og den virker sådan, at nu er det her en kobberspiral. Så den irriterer slimhinden i livmoderen så meget, at det eventuelt befrugtede æg ikke kan sætte sig fast. Og de fås som den her med kobber, hvor der sådan er viklet en kobbertråd rundt om. Men de fås også med hormoner, som påvirker livmoderslimhinden og slim i livmoderhalsen. Og som alting er der ulemper ved den her, og nogle af ulemperne ved den her, det er øgede menstruationer og smerter, og også smerter uden for menstruationen. Og så medfører den også, at infektioner lettere spredes. Til gengæld, så bliver man ikke gravid, og den skal kun skiftes hver 5. 13 år. Ja. Og det som studerende jo, hvis man vælger at bruge den, så der har man jo ikke så mange penge, og det her det er en rigtig, rigtig billig form for prævention. Og så også fordi den kun skal skiftes efter 5 til 8 år. Så derfor så er det en billig måde at bruge prævention på. Dog er det hyppigt set, at det er kvinder efter graviditeten, som bruger spiralen. Hvorfor vides ikke. For at man skal få fjernet den her spiral, så er det en læge, der skal gøre det. Fordi det kan vi ikke finde ud af. Men når man fjerner spiralen, så forsvinder de eventuelle bivirkninger også. Og det var alt fra Amanda og Astrids spiralvideo.